det regner meget nu, så vi skal Nej, Medin, du skal ikke det der. Nej, Medin, du kører. Husk ret. Hold begge fingre på rattet. Det er vigtigt, når du kører. Du skal lige have tid til at hilse på far. Nej, du skal kigge lige ud. Kør. Det regner måske. Mega. Jeg er bange for Bare kør. Jeg var ikke snart ikke kødt. Medin, kør, Medin. Jeg ham hjem. Jeg glæder mig med det. Du skal kigge lige ud, Medin. Nu kan jeg godt mærke, at den er svært ved at blive færdig, så Forsvud op. Ja, jeg var gæt. jeg kan sgu ikke give os. Ikke så meget. Nu giver jeg helt gas, og så Så du giver gas, Medin? Medin, prøv lige at vente her. Hallo? Flok. Ah! Ved du, hvad jeg vil? Nej. Jeg skal tage nøgler ud. Nej, jeg er ikke. Medin, du skal ikke sidde og vrikke med numsen. Medin. Han drejer lidt. Til Medin. Han er faktisk stærk til at holde ret. Ja? Hej, Medin. hej, Banga. Hvad hilder jeg? Ganga. Ej. Husk at kigge derover. Du skal kigge, hvor kører du med. Jeg går med far. Synes du, det er sjovt? Hvor dyr. Du må ikke skifte musik. Jeg tror ikke, det er Okay, så skifter vi. Så det med det der hul, vi kører fra, hvor vi drejer til højre, eller vi ikke komme der nu? Nej, vi er ikke kommet der endnu. Medin, du skal lige lade være med Medin, hullet, du skal kigge. Du skal køre bil, eller så du kommer derom igen. Medin, hvis mor lige holder den vej, så skulle du ikke rykke i rettet med det. Bare kør, Medin. Du kan godt. Og nu har det. Prøv dyt. Tryk. Mal. Igen. Nej, det er nok. Kør, Medin. Det skal den der. Skal vi lige have vindet Lidt op. igen. Ja. Og bare lidt. Bare Kun lige. en gang. Nej, ikke helt. Niels. Ja, det er nok. Det må jeg. Ja. Det er jo. Og nu Den skal lige en op mere. Det er kun lidt. der er så meget. For Nej, ikke så meget, Medin. Så meget regner det ikke endnu. Okay. Det er nok. Nej, jeg skal skifte meget. Medin, du skal holde her. Du gør det varmt. Er det varmt? Nå, Medin. er det nok? Ja, det tror mor. Okay, så siger jeg tak for køre. Nej, det er ikke nok. Synes du? Kig derover. Nu dør Har vi kørt den over? Jo, vi har. Ja, det tror jeg, vi faktisk kører langt ud af det. Okay, nu skal vi stoppe. Jeg skal Bare køre over op. bakken. Bare køre op og så stoppe, fordi det kan komme nogen. Og det er farligt, du siger der. Ja, okay. Ja. Hvis vi helt lang, Okay, bare så der. Bare stå lige her. Ja, jeg kører en ting. Ej, Medin, nu du er for meget. Vi har ikke kørt